Bettina, du har lige vundet en flot guldmedalje i Miss Bikini Fitness plus 45. Hvornår tog du den beslutning? Jamen, beslutningen om at træne tog jeg i september sidste år, og så har jeg trænet meget intensivt og været på diæt indtil konkurrencen her i marts måned. Det er cirka 6 måneder, det har taget at træne op. Har du gjort det helt selv? Jeg har ikke gjort det helt selv. Jeg har haft en coach, som har givet mig træningsplanerne og min kost, og sådan ligesom styret det. Og ellers så er det selvfølgelig rigtig meget vilje, det kræver, og stålfasthed at komme hertil. Har du et eller andet specielt, der har motiveret dig? Om jeg har haft noget specielt, der har motiveret mig? Jamen, nogle veninder, som har truffet samme beslutning som mig. Og så lidt den verden, det bider sig lidt fast i en, at være i det. Okay. Hvad var det sværeste i hele forløbet? Det sværeste, det har været at skulle være på så streng diæt. Okay. Især i slutfasen. Det er rigtig hårdt. Hvor startede du hen kilomæssigt? Kilomæssigt, jeg vejede lige omkring 61 kilo og sluttede på 50,5. Hold da fast. Ja. Jeg ved også, du har haft nogle fif og tricks i forhold til dine konkurrenter. Noget at sige, det har du haft lidt for dig selv. Hvad er det, du har gjort der? Jamen, jeg har drukket det her Superfood Love Tea morgen og aften, som jeg varmt kan anbefale. Og så har jeg været ude og få sådan nogle behandlinger her ved Daniel Skincare i slimming og lifting, som er nogle modwrap, som giver nogle fantastiske resultater. Og det har det virkelig gjort. Okay, hvad har det taget for dig? For mig, jamen, altså, det har jo taget nogle centimeter, men også følelsen af huden bliver strammet op. Og, jeg ved, du har sagt noget med 10 cm, ja, og for din lille, tynde krop, tænker man bare, hvad kan det så ikke gøre for alle mulige andre? Ja, det kan kun give fantastiske resultater. Ja, jeg fik en behandling 2 dage før jeg stillede op, og der tog det faktisk 10 cm. Ja, men det er jo fantastisk. Ja. Så stop dreaming, start moving, det kan vi kun sige til alle dem, der har lyst til at få en smæk og lækker krop. Ja, prøv det. Kom i gang. Okay.